nazismens idéer bliver indbudet med modermælken. En lille nordjysk landsby fyldt med danske nazister, hvor unge mænd trænes til at gå i kamp under tyske faner. Under 2. verdenskrig lader flere danskere sig fascinere af nazismen, og mange af dem er nordjyder. Altså, nazismen var jo ny, og den havde jo en vis tiltrækningskraft. Der var mange i Vendsyssel og andre steder ude på landet, som var utilfredse med tiderne og med det politiske establishment. I Øst-Vendsyssel, i Midt-Vendsyssel, i Vest-Vendsyssel, Frederikshavn, rundt omkring, altså rigtig, rigtig mange steder, var der små nationalsocialistiske partiafdelinger. I den lille by Agersted forlyder det, at op mod 90% af befolkningen bekendte sig til nazismen i et eller andet omfang. Hvorfor koncentrationen er så stor netop her, har jeg sat mig for at finde ud af. Jeg er taget ind på Vendsyssel Historisk Museum for at mødes med formidlingschef Jens Christian Hansen for at høre, hvad han kender til historien om nazisterne i Agersted. Hej Jens. Goddag Michael. Tak velkommen fordi du ville se mig. Jamen, det var så flot udstilling, jeg har fået lavet. Jo tak, men kom nærmere. Ja, Michael, du er jo interesseret i de danske nazister, kan jeg forstå. Ja. Og det har vi jo også lidt om i udstillingen. Altså, vi har blandt andet den her propagandaplakat fra det danske nationalsocialistiske arbejderparti, DNSAP. Og der er parolen jo, nu lægger vi roret om. Ja. Det er fordi, man var utilfreds med, hvordan politikken kørte i Danmark allerede i 1930'erne. Og man, den har jo en vis genkendelighed. Det ligner jo fiskeren. Ja, det ligner jo den her fisker, som har hængt i mange hjem igennem tiden, og måske er blevet lidt retro igen, kan man sige. Men hvordan er det, at DNSAP det så kommer til Danmark? Det er jo en tysk ideologi. Hvis man skal forstå, hvordan nationalsocialismen kommer til Vendsyssel, eller til Danmark i det hele taget, så skal man lige kigge på Tyskland efter 1. verdenskrig. Tyskland ender jo med at tabe 1. verdenskrig. Det er der rigtig mange tyskere, særligt soldater, der er utilfredse med. Der er et kaos i Tyskland efter 1. verdenskrig. Der er mange partier. Der er et helt nyt demokrati. Tyskland har været et kejserdømme. Folk er måske lidt trætte af det her demokrati, ønsker sig nogle stærke folk ved magten. Og der er blandt andet de her yderfløje, kommunister på den ene side, nazister på den anden side, som lige til at begynde med måske ikke er nogle stærke partier, men som i løbet af 1920'erne vokser sig stærkere og stærkere. Hvis vi kigger på nazisterne, så starter de jo som nogle ganske få personer. Tidligere officerer, tidligere soldater, en af de menige soldater er Adolf Hitler, som begynder at agitere nede i München, som egentlig ikke sådan bliver taget alvorligt, men som prøver at statskup simpelthen nede i Bayern. Det lykkes ikke for godt. Hitler bliver sat i fængsel, blandt andet, og begynder at tænke sig om, hvordan skal vi så komme til magten? Hvordan skal vi få vores sag igennem? Og han begynder at formulere sådan en blanding imellem selvbiografi og partiprogram i det her fængsel. Og det bliver så et program, som erklærer nazisternes hovedfjende. Det er kommunisterne, og det er jøderne, og dem sætter han lighedstegn imellem. Og der er ikke nogen tvivl om, når man læser det her Mein Kampf, at det er nogle fraktioner, som nazisterne skal bekæmpe med alle midler. Men hvorfor er det, at man fatter interesse for det i Danmark? Der har man jo ikke noget udsat på jøderne som sådan. Nej, vi skal lige et par år længere hen i 20'erne. 1929, der har vi det her store børskrak i New York, som jo udløser en international finanskrise af store dimensioner. Og der begynder de tyske nazister jo for alvor at få vind i sejlene, fordi de begynder at sige, at skylden for det her, det er det internationale finansmarked. Der er jøder, der står bag. De finder en masse syndebukke. Men de kommer også med nogle løsningsforslag. Hvordan skal vi genoprette ro og orden?
Hvordan skal vi sætte gang i industri? Hvordan skal vi bekæmpe arbejdsløshed og sådan noget? Og det er der også nogle danskere, der føler sig inspireret af. Blandt andet en ritmester, der hedder Kai Lemke, som stifter det danske nationalsocialistiske parti i 1930. Altså det er jo faktisk 3 år før Hitler kommer til magten. Danmarks nationalsocialistiske arbejderparti, DNSAP, startes i anledning af Hitlers jordskredssejr i september 1930, hvor det tyske nazistparti går fra 12 til 107 mandater og bliver Tysklands næststørste parti. DNSAP's partiprogram er næsten en ordret gengivelse af Hitlers valgprogram, og flere stiller derfor spørgsmålet, hvordan det er forligeligt med at være et dansk nationalistisk parti. DNSAP har derfor heller ikke den store opbakning og klarer sig dårligt ved deres første valg. Det er jo lidt et paradoks, at et parti, som jo i den grad er antidemokratisk og står som sådan en oprører mod det etablerede parlamentariske system og de etablerede partier, at det jo så alligevel jo også vælger netop den demokratiske vej til magten. Det første sted, hvor man sådan får lejlighed til det, det er så allerede i 1935, hvor der jo er folketingsvalg. Partiet er ikke fuldt udbygget sådan over hele landet, så man får ikke så mange kandidater bragt i spil. Man kan ikke stemme på nazister over hele landet. Men man kan stemme på nazister i Vendsyssel, og det er der jo selvfølgelig nogen, der gør. Men man kan sige, at det var en start, og man var sådan meget optændt, kan man se jo, at det her, nu skulle man i valg. Vi lever og ånder i valg, er der en af dem, der udtaler. Så der var en kampgejst og en vilje, men altså, det bare på ingen måde frugt. DNSAP er fra starten præget af interne stridigheder, og mange er utilfredse med Kai Lembecks mangel på politisk gennemslagskraft. I juli 1933 væltes Kai Lembeck ved et kup, og den nye partifører, sønderjyden Fritz Clausen, kommer til magten. Især omkring hjemstavnen Borup i Sønderjylland, et landsbysamfund eller Agersted, vokser Fritz Clausens popularitet, men også i Nordjylland ser man opbakningen til partiet stige. Men hvorfor er det så, at DNSAP er så udpræget stærkt i Nordjylland, og især i Vendsyssel? Jamen det skal man jo også igen se, at det er jo et samfundsbillede her i begyndelsen af 1930'erne, ikke? Altså, hvor man har nogle store poler, også partipolitisk i Danmark, med kommunisterne på den ene side, og så kommer nogle af de her nationalistiske strømninger herunder nazisterne på den anden side. Og hvis man kigger på de store byer, sådan noget som Aalborg, en industriby, hvor kommunisterne har stor fodfæste, og man stadig, eller samtidig på landet også kan læse i avisen, hvad der sker i Stalins Rusland med tvangskollektiviseringer af landbrug og den slags, så begynder man at frygte for, hvad der kan ske i Vendsyssel for eksempel, eller i andre landlige områder i Danmark. Og det er derfor, at der allerede i starten af 1930'erne begynder at opstå nogle lokale afdelinger af det danske nazistparti rundt omkring i Vendsyssel. I starten af 1934, der er det for eksempel i Agersted, hvor vi jo har lidt fotos heroppe. Det illustrerer egentlig meget godt, når vi kigger heroppe. Ikke? Altså, det er jo nogle af de lokale nazister, der er stillet op i forsamlingshuset. Der står Danmark vågnet op, og det understreger også det her med, at man ønskede sig et nationalsocialistisk Danmark. Altså ikke bare en underafdeling af Tyskland eller en vasalstat, men et selvstændigt nationalsocialistisk Danmark. Og det er jo gennemgående for de danske nazister, at de også hele tiden inddrager Dannebrog i deres virke, for ligesom at sige, at vi er altså danskere, og det er det, vi skal kæmpe for. Og det er sådan, at det jo typisk er nogle spidser i samfundet. Altså i Agersted, der var det dyrlægen Philip Hoffmann Madsen. Så spreder det sig som ringe i vandet. Det bliver majoristen, det bliver muren, det bliver forskellige storbønder, som bliver nazister. Og hvor mange er der tale om, nu nævner du Agersted, er det bare sådan et sted, eller hvor meget var det i Vendsyssel? Det var rigtig mange af de her småbyer, i Øst-Vendsyssel, i Midt-Vendsyssel, i Vest-Vendsyssel, Frederikshavn, rundt omkring, altså rigtig, rigtig mange steder, var der små nationalsocialistiske partiafdelinger. Det er overraskende for mig, hvor mange der faktisk er fascineret af de nazistiske ideologier i 30'erne. Det er en Rex Rotary Sprit-duplikator, man er en talent, du ser på billedet.
Efter sigende skulle der i Agersted have været op mod 90%, der bekendte sig til nazismen. Jeg kunne godt tænke mig at vide mere om, hvordan livet var i et samfund så mærket af nazismen. Jeg har derfor lavet en aftale med Jakob Hvid Mikkelsen, hvis farmor boede her i Agersted før, under og efter krigen. Hej Jakob. Hej. Ja, nu skal vi jo huske at holde afstanden her. Hej. Det her, det var så her, din farmor boede. Kan du prøve at fortælle mig lidt om, hvem hun var? Min farmor stammede jo oprindeligt fra Aalborg. Hun var købmandsdatter derudefra, og født i 1890. Og hun var født i et hjem, der snoppede op efter. De foregav at være adelige, og det var meningen, at børnene ligesom sådan skulle fortsætte opad i samfundets hierarki. Så der blev investeret en del i hendes uddannelse. Hun lærte tysk og engelsk osv., men hun gik så sin egen veje og giftede sig med en murmester fra Ærsted, og så endte hun så her. Og det blev ikke nogen succes. Ægteskabet var ikke så lykkeligt, de var meget forskellige. Hendes store drøm, det var at være forfatter, og hun forsøgte også at udgive noget. Hun fik udgivet nogle ting i 1929, men det blev ikke så meget. Og hun var heller ikke sådan velanset i byen. Hun var udenfor, så hun følte sig meget ensom herude. Hun formår jo faktisk også at skrive noget efter krigen, mm-hmm. og det er deri, vi ligesom får en indsigt i, hvordan livet var herude. Det er rigtigt, at hun skriver nogle noveller efter krigen, der ligesom fortæller lidt om de personer, der har været involveret i nazismen herude, for eksempel Pastor Schrøder og Philip Hoffmann Madsen. Og hun har jo kendt dem personligt, og hun har også været med i den nazistiske bevægelse. Hun kom til møderne i partiet fra 1934 til 36. Hvordan startede det for hende? Hun var ret samfundsinteresseret, så det har været spændende for hende at komme der. Også fordi at hun jo længtes efter fællesskab, og hun længtes efter intellektuelt møder og modspil, og det kunne hun så få der. Og hvor holdt man de møder henne? Dem har man holdt i forsamlingshus i den nordlige del af byen, og vi kan jo gå derover og kigge. Det er simpelthen vejen, du så er selv vokset op på, eller hvad? Ja, det er vokset op i det hus derovre, eller det første år. Partiet bliver først kan man sige, etableret med partiafdelinger og sådan og en organisation i 1934. Og det er en lille gruppe mennesker, hvor blandt andet dyrlægen fra Agersted, Philip Hoffmann Madsen, han og nogle ligesindede er altså taget til møde i Aalborg, og der bliver de altså grebet af ilden, så at sige, og tager tilbage til den anden side af broen, til Vendsyssel. Og Hoffmann Madsen starter så den første afdeling af DNSAP i Agersted i 1934. Så man kan sige, at Agersted er fra starten den vendsyssel nazismes højborg. Og nu kommer vi så op til forsamlingshuset heroppe. Det er forsamlingshuset, vi har herovre, ja. Og det ser jo ikke ud af så meget i dag. Men dengang, der har der været en hel del af byens eller landsbyens borgere, der kom til de her møder. Ja, det virker til, at der har været mange til møderne. Når møderne blev holdt, så stod medlemmer af partiet også vagt derovre med skovle i stedet for geværer. Jeg tror, mange i byen har været inde omkring bevægelserne og vende. Ikke? Det var jo noget nyt og noget spændende, og man ville gerne se, hvad det var for noget. Og så var det jo også hyggeligt at være der. Der var gratis kaffe og kage. Ikke? Der man sang sange derovre, så der har været en munter stemning. Og så har det jo også, hvis man har været politisk interesseret, der har været politiske debatter osv. Og det, min farmor så godt kunne lide, det var jo, hun savnede jo, hendes rum var forfatterinde. Men og hun var så en her Agersted, hvor hun var meget ensom, savnede intellektuelt med og modspil, og det fik hun til de her møder. Fordi når hun så kom til møderne, så sørgede de for, at hun blev placeret ved siden af aftens taler. Hun fortæller jo, at man blev taget godt imod, altså som man var et forvildet barn, der vendte hjem igen. Så det gjorde de meget ud af det med, at man ligesom skulle ind i fællesskabet. Men så vælger din farmor jo alligevel i 1936 at melde sig ud. Fortæller hun noget om, hvorfor? Det gik op for hende, at det her var et tysk forsæt, hun var kommet med i. Og fordi hun var meget dansk national, så kunne hun ikke acceptere det. Hun konfronterer jo også Philip Hoffmann Madsen med det, og der kommer ifølge hende selv en diskussion, hvor han ligesom siger til hende, at når nationalsocialismen kommer til magten, så skal hendes hoved være det første, der ruller. Under ledelse af Philip Hoffmann Madsen vokser partiets medlemskare i Agersted, og i 1937 er man klar til valg igen.
Den næste lejlighed, man får sådan til at prøve kræfter med et valg, det er jo så kommunalvalget i 1937. Og der kan man sige, der bliver partiet faktisk første gang repræsenteret. Og nu er vi nede på det lokale niveau, nemlig i vores sognekommune, hvor Agersted jo ligger, hvor partiet jo faktisk får lidt over 150 stemmer, så mener det 153 stemmer, man får til sognerådsvalget. Og det giver altså partiet et mandat, en plads i den 9-mand store sogneråd. Og det er så ikke Hoffmann Madsen, han har jo travlt med at lede partiet, så at sige, i landsdelen, men det er så ham, der hedder Christian Bjerg, en murermester, som altså bliver valgt ind for partiet i sognerådet. Philip Hoffmann Madsen er en meget respekteret borger, der i sit arbejde som dyrlæge kommer tæt på beboerne i Agersted. Hans personlige kendskab til borgerne giver ham en enestående mulighed for at overbevise dem om, at DNSAP er fremtiden. Og det kan mærkes ved valget i 1939. I Vendsyssel, der er det bedste valg for DNSAP, det er 1939-valget. Hvis vi igen går ned på fokuserer på Agersted på Vore, der får partiet næsten 12% af stemmerne ved det her valg. Ved valget i 35, der har man fået ca. 6% af stemmerne. Og det er altså næsten en sådan fordobling målt i hvert fald i procentsats, hvad hedder det, ved 1939-valget. På landsplan går partiet jo også frem og bliver for første gang repræsenteret i Folketinget med 3 mandater. På landsplan får partiet ca. 1,8% af stemmerne. Kigger vi på resultatet i Vendsyssel, så kan man se, at partiet får omkring 2,5% af stemmerne. Så man kan sige, at man klarer sig lidt bedre i Vendsyssel, end man gør på landsplan. Det er jo primært takket være Agerstedområdet og altså det sydøstlige Vendsyssel. Hvad var Philip Hoffmann Madsen for en person? Jamen, han var præstesøn for Vore, så han var jo vokset op på egen, eller havde i hvert fald boet her lang tid. Og i 1926 slår han sig ned som dyrlæge i den her villa. Her bor han sammen med sin hustru Åse, og i begyndelsen af 30'erne blev begge to nazister. De stifter bekendtskab med nazismen i Aalborg. Og han bringer så den her ideologi til byen her. Ret hurtigt begynder han at stige graderne i nazistpartiet. Ikke? Han bliver herredsleder, han bliver sysselleder, og ender så også med at være SA-leder for Nordjysk Fylking. Og han er en god taler og laver mange aktiviteter for byens unge. Han lærer de unge, hvordan de skal eksercere og hvordan de skal bruge våben. Det er godt nok så, i stedet for at træne med gevær og kanonkugler, så er det spader og roer, de træner med. Så han sørger for ligesom at få de unge ind i folden. Og så har han en lidt speciel personlighed, virker det også til, hvis vi læser min farmors novelle. Fordi han er ikke som sådan. Han kombinerer det ophøjet med det folkelige. Og det virker til at have haft sådan lidt en magnetisk tiltrækning på de her mennesker herude, ikke? At han på en eller anden måde er ophøjet, de ser op til ham, men samtidig er han ikke en snob. Han kan også godt være folkelig og tage dem med ind. Men herude tænker man meget hierarkisk, og man har jo set op til spidserne. Og når det er så, at en af samfundets spidser har givet at beskæftige sig med nogen, der var under hans, kan man sige, niveau, det har alligevel imponeret dem. Hvad med folk, der gik ham imod? Beskriver din farmor noget om det? Ja, for hun ender jo med selv at bryde ud af nazistbevægelsen. Og hun konfronterer ham jo med, at om der egentlig er forskel på styret i Tyskland og så det i Sovjet. Og det bliver han jo voldsomt vred over, ikke? Fordi for ham er kommunisterne hovedsjælden. Men senere trækker han jo land og forsøger at få hende ind i folden igen. Ikke? Han sender nogle føler ud med undskyldninger til hende. Han opsøger hende selv. Men der er hun altså besluttet på, at nu hun ikke med i det længere. Sandheden var jo nok, at Philip Hoffmann Madsen også så det som et dansk parti. Fordi under krigen, der gør han faktisk meget ud af at holde det danske nazistparti uden for tysk indflydelse. Han er ikke interesseret i de forbindelser, som besættelsesmagten ligesom, forsøger at knytte til det danske nazistparti. Han har jo rekrutteret folk, der skal ned og kæmpe mod russerne, men han er ikke så glad for, at Frikorps Danmark bliver nedlagt og bliver involveret eller bliver indlemmet i det tyske Waffen-SS. Men han ender jo alligevel i Waffen-SS, for han synes, han har et ansvar for de her mennesker, han har fået til at tage ud for at kæmpe mod russerne. Så derfor kommer han alligevel med der. Den 9. april 1940 besætter tyskerne Danmark,
og DNSAP's fundamentale dilemma mellem dansk nationalisme og partiets afhængighed af forbilledet i Tyskland forstærkes. Dette kommer til at præge partiet i resten af krigen, og kan i den grad mærkes i Agersted, hvor flere indleder tæt samarbejde med værnemagten. Ja, Michael, nu er du så kommet med ud på vores fjernmagasin herude. Fordi der blev faktisk gjort en del for at værve nogle SS-frivillige, også her i Vendsyssel. I 1943 der får vi jo så et nyt folketingsvalg. Man har nogle store forventninger til, at det her valg skal blive rigtig, rigtig godt for partiet.